Er det muligt for en person, som tror på Allah, profeten og efterlid, at finde livet meningsløst samtidig? Da det hænder, at nogen af os, til trods for at vi tror på disse, nogle gange kan føle en vis form for meningsløshed i vores hjerter. Prøv at se her, når en person starter på en kost, så sætter han sig nogle mål og laver en kostplan for at opnå sit mål. Men hvis han ikke følger op på sin kostplan, så vil både det at starte på en kost og det at have en kostplan miste sin betydning. Da formålet med at have en kost og en kostplan var at skulle opnå et mål, og ikke blot at have et stykke papir hængende på køleskabet. Det samme gør sig gældende for vores overbevisninger, kære brødre og søstre. Hvis vi påstår at tro på Allah subhanahu wa ta'ala, uden at have en plan for, hvordan vi opnår det højere formål med livet, og uden at vi udfører bestemte handlinger, som hjælper os med at komme tættere på målet, så vil vores overbevisninger være som den her kostplan, der blot hænger på køleskabet uden at blive fulgt. Så det er ikke altid en mangel på overbevisninger, der resulterer i en følelse af meningsløshed, men snarere en mangel på en plan og handlinger i vores hverdag, som fører til, at vi føler en vis form for meningsløshed i vores hjerter. Husk på, at der er altid en visdom bag, at Allah subhanahu wa ta'ala altid nævner retskaffende handlinger i forlængelse af ens overbevisninger. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. De, som der tror og udfører retskaffende handlinger.